Nu. I dag skal jeg vise, hvordan man laver en prep, inden man sætter gelénegl på. Først så sprayer man med noget desinficerende, tror jeg det hedder, så man fjerner bakterier. Jeg skal også lige en anden. Og det gør jeg også på mig selv, for ikke at jeg afsætter mine bakterier på kunden. Og så tager jeg min neglebåndsskubber her og skubber neglebåndene så fint tilbage, lige så forsigtigt. Og det er vigtigt her, at man holder i den rette vinkel, så ikke man laver skader på neglebåndene. Hun har fine negle, men hvis der skulle sidde ligesom her lidt rester tilbage fra neglebåndene, kan man lige tage med sin anden ende af neglebåndskubberen og lige skrave det forsigtigt af, så ikke der sidder noget, der kan lave lift senere på geléneglen. Man kan også bruge noget, der hedder cuticle remover. Hvis man gør det, så skal man lade det sidde et lille stykke tid, og så skal man bede kunden om at gå ud og vaske hænder bagefter, og så kan man så igen spritte af og fortsætte med at fjerne det løse neglebånd. Og det er smågrin, I kan høre det, altså det der filmer op i kunden, der er ved at dø af grin. Og hvis I kan se et hoved i baggrunden, så er det min lille søn, der synes, det her var lidt spændende alligevel. Jeg bruger så til hver kunde en ny fil og en ny buffer, så ikke at man overfører nogen som helst smitte, hvis kunden skulle have neglesvamp eller anden forurening. Og så inden man begynder at sætte negle på, så kan man også starte ud med at buffe neglen lidt, så den bliver lidt ro, så den får bedre greb på neglene. Som jeg har startet med at file til herude siden, fordi at min kunde her har meget små negle. Så det vil jeg lige buffe her stille og roligt. Ikke noget med at presse hårdt ned på naturneglen. Det skal ikke være bufferen, der gør hele arbejdet. Så ikke at man ødelægger, men stille og roligt. Og nu har jeg en kunde her med meget fine negle, men skulle man så også rette the free edge, som det så fint hedder, den frie kant på neglen, så filer man altid en vej. Enten den ene eller den anden vej, hvad man nu sådan føler bedst for. Og så tager vi lige og fjerner det værste. Og jeg har så negle, fordi min kunde her har meget korte negle, så jeg har valgt negle uden fals, så man kan sætte den så langt ud som muligt på neglen, uden at det dækker for meget af naturneglen. Så der holder man den lige så den sidder.
sin egen negl, og lige skubber kanten ned, fordi jeg har et stort smil på denne her. Så man lige får kanterne ind. Så. Det man så skal huske på, når man laver gelinegl, at man lige skal buffe den kunstige negl, man sætter på, for ellers så hænger gelineglen ikke fast. Den kan ikke hænge fast på glat overflade, men den skal sidde bedre fast på ro. Nej, hvor er den lys? Den må egentlig ikke blive for kort, fordi den blevet alle de andre gange. Sådan der. Ja, det er fint. Så. Og så tager man lige og filer de værste skarpe kanter herude for enden. Og til den jeg har, der bruger man det der hedder en bonder, proteinbonder, som kan komme både på naturneglen og på, nu skal jeg lige huske at buffe, som jeg sagde før. Ja, okay, bare fordi vi lige får lidt klart, ja. Man kan også gøre det, at hvis man har puttet for meget lim på neglen, lige fjerne det med gel wipe, så ikke at det sidder og laver klumper. Så skal man lige fjerne det værste igen. Og så kommer man bare sin protein og passer på, at det ikke kommer ned på det hele, så den får den der ro overflade. Og det kan man give 1 eller 2 gange, alt efter hvad man har lyst til. Det er sådan, man gør på alle neglene. Og så putter man gelé på.